Hensyn til den sag, I kan læse min mands selvopbrænding, er nu lavet. Jeg skal ikke bruge nogen som helst algoritmer eller videoer om noget som helst, hvordan jeg bliver kønnere og stærkere, hvordan jeg skal ændre mig, forbedre mig, eller noget som helst, eller med mænd eller noget. Det er meget muligt. Men jeg skal tale med nogen, der kan svare på nogle konkrete spørgsmål, og sige, hvad det kan gøre i forhold til os. Ikke noget jura, ikke noget med det der økonomi, og ikke noget med, om jeg har brug for hjælp på den her måde her. Det er sagen, og jeg har nogle andre spørgsmål. Hvordan kan man lade det køre så langt ud? Hvordan kan det være, at man ikke har vel snakket om de her ting i så mange år? Hvordan kan det være, at man har lukket en ud og undgået, og alligevel prøvet at presse på? Det er det, jeg vil vide. Stop, jeg skal ikke lige præcis de der spørgsmål der, hvorfor jeg ikke bare flytter, og så videre med pengene og sådan noget. Og, eller et eller andet coach med, hvordan jeg kan blive et meget bedre menneske, så der er andre, der gider at have noget med mig at gøre. Det kan jeg ikke, jeg skal ikke bruge det nu. Jeg skal høre, hvorfor man ikke har vel tale om det her. I så mange år, at jeg skal have svar på nogle spørgsmål. Og det er ikke et eller andet krav, jeg stiller, som er dybt urimeligt. Jeg kan ikke forstå, at man ikke kan forstå det.